So, try to say hi, Jennifer, again. Hi, Jennifer. Where are we going? To cats. To Henrik's cats. Henrik's kids. Einstein's kids. Einstein's kids. So, Hej. Hi. What's your name? never mind. What's your name? Victor. What's your name? Jeg kan ikke sige det. Du skal sige Andreas. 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 Hvad er det her? Så han har sagt det. Now this is We have a Honda. We have a Honda. this is Ravnkildervej, Ravenkilder Tickle Road. There's a little Honda. Teenager. Pre-teen. Jeg synes, han skal finde mig til. Så lige film Angry Bird. Han er pig. Han er pig. Han er pig. Pig. And the pig. Hvorfor er I så underlig? And the green pig too. Og vi skal høre musik. Det slukker hun jo. Hvad? Det slukker jo. Det skal høre musik til mig. Nice.
Hi again, Jennifer. Now we're at my work site, my harbor, my dock. Kan du godt sige This det is der one of mig? the machines. Kan du godt sige mig og Two of the Emma? machines. Tak. There's the kids, the boys, the dudes. This is called a mover because it moves around. Here you see the mover with a container. Here's a reach stacker, the ones I drive every day, almost. Jeg ved ikke, jeg skal nok lige komme ind, når den står der. Ja, det vil jeg godt. Jamen, du må prøv at gå op og kigge ind. Jamen, det må du godt, når der står palle der. Når der er hvad? Når der står en palle. Hvordan står der en palle? Ja, du har lige trådt op på den. Det er den her far kører hver dag, næsten. I'm telling Victor that this is daddy's work almost every day. Driving a machine like this. Hello. Skal man gå op ad trappen med den der? Det må du selv vælge. Jeg vil hellere køre elevator. And there's the crane. And that's the biggest flag in Denmark. Dannebro. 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 See the people up there. Dannebro. Får der ikke mange ting på der? Se, prøv at se, så kan man slå den her ned. Wow, en robotarm. Og så kører man her i stedet for at bruge den her. Til at dreje. This is also steering wheel. The Ja, little så one. bare sidde sådan derfra. Det er pisse smart, hva'? Du må ikke bande. Hvad er den der til? Det er til... Det er Til at se, vores spille computer. computer. Ja. Så han ligesom kan tjekke Facebook og sådan noget. Der kan ikke tjekke Facebook, den der. Ja. Hvad er den der til? Det er vores kamera bagud, når vi bakker. Hvad? Så Oliver var mig op i kranen. Kører jeg kuglen. Hvis du er rigtig sej, så går du med mig op til vindmåleren. Jeg er ikke klar. Jeg vil ned. Nej, kom nu. Jo. Kom, så går jeg forrest. Så kan du se, at det ikke er farligt. Ikke? Stop, Oliver. Stop. Du skal ikke gå derud. Så går vi herned. Jeg viste op. Skub på spidsen. Mange for, jeg var meget. Ja, du vejer nok ikke 52 tons. Det er det, den kan løfte. Jeg kan ikke lide det. Kom nu ud. Du skal ikke være bange. Det er ikke stor farligt. Så er vi oppe i øret. Jeg ved ikke, hvor Victor og Andreas de er blevet af, men de turer ikke. Jeg ved ikke. Kom, drenger. Så fik jeg højde.
gantry crane. I walk so. I walked on my own I walk on my own. up all these stairs because Daddy was up here. Victor can't be without his daddy. Hvorfor det så i panden? Now he's going all the way to the end of the boat. He's a tough little fella. Tough little guy. Den her, den kan ikke have så mange, fordi der er langt lige der, hva'? Så kan man nå at lave mange saltoer. Hvorfor vente? Det her er det. Ja, det gør jeg nok. Yep. Hej Peter. Andreas! Så er de derovre. Andreas! Andreas! Kig op! Vinke, vinke, vinke! Vi kommer ned nu!